Og så her lige fremme foran os kan I nu se nogle af de gamle pakhuse. Det her Ejdeds gamle pakhus, der står her. Og så vi kan se, at der er en masse fine detaljer på bordsiden af huset, der vender op mod Christiansborg Slot, hvor kongen jo dengang boede. Skiltet er på bagsiden af bygningen, som vi lige betaler forbi. Ikke ret mange detaljer. Det er simpelthen fordi kongen var tilfældig glad med noget, han ikke selv kunne se. Here to your right, you can now see an old warehouse. Den blev åbnet, så blev haveterminalen lukket. To your left, you can now see the old custom house, which worked as the ferry terminal for boats going back and forth to Sweden. The other custom house var einmal der Fahrt-Haveterminal für die Boote, die nach Sweden gefahren hätten.